Vi har vores grej til de mobile testenheder. Det er det, vi hver morgen starter med at pakke. Hver enhed, den her, det er til Nørre Sundby. Og det, at vi hjælper til herude på testcenteret i Aalborg med at pakke det udstyr, der skal bruges ude på de enkelte testcentre, gør, at alle andre har mulighed for at bruge deres tid bedre. Så helt bestemt, det gør en forskel. Jeg har mødt ind her for at hjælpe med det her podningsarbejde i Skejby. Og haft min første dag her, og det her har været fantastisk. Jeg er ingen sure mennesker mødt, det er kun været glade mennesker, dejlige mennesker at arbejde sammen med. Så det er, jeg kunne anbefale, at man hjælper med det her. Det giver også god mening rent samfundsmæssigt. Jeg har været i gang siden klokken 7 i morges, så jeg har en halv time, så har jeg fyret op. Hvor lang tid har du så været i gang? 11 timer. Hej. Vi kommer ind af hoveddøren her. Det gør vi. Og vi har en mundbind, det er godt. Det er en pandemi, vi står midt i, og vi står i en alvorlig situation, hvor samfundet har brug for hjælp. Og forsvaret, det er der, hvor man kan få kvalificeret hjælp hurtigt. Så derfor har man selvfølgelig kaldt på os. Du har haft nogle akut allergiske reaktioner i forbindelse med dine andre vaccinationer. Ingenting. Herude der vaccinerer jeg, og jeg biber folk ind med deres sygesikringskort og byder dem velkommen. Og jeg observerer på, at de ikke bliver dårlige i det kvarter, de skal sidde efter vaccinen. Man skal lige vende sig til at skulle stikke med en nål andre folk og lige se deres reaktioner an. Og selvfølgelig, at man stikker det rigtige sted med den rigtige dosis vaccine. Man har den her tilgang til tingene, at man ikke er bange for noget nyt. Og det gælder i den militære hverdag, men det gælder så også, når vi har en situation som den her. At man går frisk ind og tager imod den uddannelse, man får, og så er man faktisk yderst kvalificeret til at kunne løse det opgave.